Hej kære kirke og andre, der eventuelt skulle se med. Hjertelig velkommen her. Jeg har gået i de her tider og været sådan meget i tvivl og meget vildred om, hvad er det her? Hvad handler hele den her situation, vi står i? Hvad handler den om? Hvad kommer den til at få betydning for mig sammen med Carlsen? Hvad kommer den til at få af betydning for min familie? Hvad kommer den til at få af betydning for kirke? Og hvad kommer den til at få af betydning for vores samfund? Og i det her, der har jeg også sådan gået og også haft sådan Guds perspektiv med. Og sige, jamen Gud, hvad vil du i det her? Hvad er din visdom? Hvad er dig, og hvad er ikke dig? Og jeg vil bare sige, at jeg ikke synes, at jeg egentlig er blevet særlig meget klogere. Jeg synes ikke, jeg har gennemskuet eller fået profetisk inspiration eller fået profetisk ord i forhold til et eller andet overblik, som betyder, som fortæller mig, hvad er det her, hvad er visdommen i situationen, hvad er visdommen i tiden. Så jeg synes, jeg sammen med de fleste andre, jeg kender, prøver sådan at manøvrere mig så godt igennem, som jeg nu kan, som vores kære statsminister også sagde, at der er ingen, der har stået i den her situation før, og vi kommer alle sammen til at begå fejl. Og der er sikkert noget, jeg kommer til at sige, når vi er kommet på den anden side, og sige, ej, jeg ville ønske, at jeg havde gjort anderledes, eller jeg ville ønske, at jeg havde gjort bedre, eller i den stil. Men i virkeligheden, så tænker jeg at prøve at manøvrere mig igennem. Manøvrere mig igennem en tid med skole, hjemmeskole, en tid med at prøve at være to voksne i en familie med tre børn, der skal få et fuldtidsarbejde til at fungere. En tid med hvor vi ikke kan ses i kirke, en tid, hvor man ikke kan ses med sine venner og familie. Vi har lige haft børnefødselsdag for Agnes på 2 år, og det var på Messenger, og det var super hyggeligt. Men det havde været noget bedre at mødes i virkeligheden og give krammer og alt det der. Men et har jeg besluttet mig. Trods at jeg ikke synes, jeg hverken har fået det gyldne overblik, og også de fleste dage synes, at jeg skal anstrenge mig lidt for at komme igennem. Jeg har besluttet, at jeg vil bruge tiden på at trække tættere på Herren. Og den prøver jeg at holde fast i hver eneste dag. Også selvom jeg synes, jeg bliver prøvet på det. Fordi jeg er ikke skolelærer, lad mig sige det sådan. Så at skal hjemmeskole børn og have en lille på 2 år også hjemme og forventninger og prøve at manøvrere i alt det der. Der synes jeg, det kan være lige så stressende. Jeg kan godt savne at komme på arbejde og komme lidt væk og så videre. Men jeg har besluttet mig for at prøve at holde fast i det. Og så sad jeg her i dag og læste i første kongebog om Elias. Og Elias, han profeterer hungersnød over Israel. Det gør han på grund af Akab, som efter Bibelens udsagn, og det her det står i første kongebog, kapitel 16, 17, at han gjorde, hvad der var ondt i Guds øjne. Og så tænker du, ah, der kom noget visdom. Der kommer sammen med en udlægning af corona. Nej. Jeg skal ikke gøre mig klog på, om corona er for Herren eller ej. Men den her passage fik mig til at tænke på en prædiken, som jeg faktisk har holdt for en del år siden. Og egentlig har fået en indskydelse her i dag til, at jeg gerne vil dele den med dig. Og jeg kommer ikke til at dele den hele med dig nu her i dag. Det her bliver en indledning. Men jeg vil dele den op i bidder. Og så vil jeg løbende lægge nogle små bidder af den prædiken op her, så det bliver sådan en lille serie. Og den hedder Ringagt ikke din ørken. Jeg har oplevet igennem mit liv indtil videre, at der kommer storme, der kommer ørkner, der kommer svære tider, modstand, ikke indfriede forventninger, skuffelser, svære tider. Og hvad gør vi så? Hvad gør vi i de her situationer? Og hvad gør situationen med mig? Jeg tror ikke kun, at der er dårlige ting ved svære tider. Jeg tror på et eller andet tidspunkt, så skal vi kigge på efter corona.
Og det arbejder jeg faktisk selv meget med at kigge på, jamen der kommer jo en tid efter. Vi ved alle sammen, at det her det slutter på et eller andet tidspunkt, og hvad skal der så ske bagefter? Og den her prædiken, den har egentlig inspireret mig lidt til at tænke, jamen en ting er at beskæftige sig med, hvad skal der ske bagefter, men ofte så det, der sker bagefter, fordi jeg har jo oplevet igennem mit liv i de svære tider, at der kommer et bagefter, at ofte så har jeg faktisk fået noget godt med fra den svære tid, jeg har stået i. Jeg synes også, jeg har fået lidt livsvisdom i forhold til lige netop så at finde ud af, hvad gør jeg i den svære situation? Er der noget godt, der kommer ud af det? At jeg kan være opmærksom, og jeg kan søge efter og sige, jamen er der noget i den her tid, som jeg skal bruge fra lige nu til det, der kommer efter. Og derfor så vil jeg glæde mig til at dele den her ørkenprædiken med dig, som jeg jo egentlig synes er meget rammende, fordi de fleste af os føler, vi er i en ørken. Og jeg vil starte med punkt 1 her, og ligesom komme med indledningen. Og det er, hvad er det egentlig en ørken gør ved dig? Jeg synes, når jeg har studeret, hvis du kigger igennem Bibelen, så kigger du, at der er faktisk ret meget billedligt i forhold til en ørken. Nu her i første kongebog, så står der, at efter Elias, at han havde profeteret, at der skulle komme hungersnød, så siger Gud, at han skal gå ud i ørkenen, sætte sig ud ved bækken, og der bliver han sørget for af ravne, som kommer med mad til ham. Dag og aften, og han skal drikke af kilden der. Men Gud, han kalder ham til at komme ud i ørkenen. Og i den her serie, der skal vi også kigge på Jesus, som også går ud i ørkenen. Vi skal kigge på Moses, som i den grad, vi kender til, var i ørkenen. Og så skal vi også kigge på David, som jo også havde et ørkenliv. Og i de her historier, og i de her, der synes jeg, der er nogle ting, der trækker sig frem. Der kommer igennem de her svære tider, tit et fokus på det basale. Og det synes jeg også, vi oplever nu her i corona. Vi bliver lidt mere opmærksom på, hvad er livsnødvendigt? Hvad er det, der bare er creme? Eller hvad er det, der bare er de gode ting? Og hvad er det, der er livsnødvendigt? Hvad er det, der er basis for vores eksistens? Og også, hvad er det, der er vigtigt? Hvad er egentlig det, der har betydning for mig? Jeg må sige, med min eget liv og historie i det her, eller ikke liv, men min egen historie lige i de her tider, vi står i nu, så har jeg da vendt det her svære med egentlig at skulle være hjemmeskole og skulle være lærer osv. Og besluttet sammen med Josefine, som jeg er gift med, at vi måtte prøve at få det positive ud af det. Og en af de positive ting er jo, at jeg får lov til at bruge langt mere tid med mine børn, end jeg har gjort før. Og nu her et par uger nede, 3 uger nede, så synes jeg også, vi er blevet bedre til det. Jeg synes, vi nyder hinanden. Jeg synes, vi nyder tiden sammen. Og det er jo det, der er vigtigt. Hvad er også vigtigt ved ørkenen, og hvad gør ørkenen ved dig? Jamen, den også lægger vægt på, hvad er liv? Altså, hvad er det helt basale? Altså, det her med Elias, som her i den her passage i første kongebog. Jamen, han skal have noget at drikke. Han skal have noget at spise. Der er noget, der er basalt. Og så er der Gud. Så er der at høre Guds stemme. Og gå efter det, som Gud han siger. Og det tror jeg er enormt vigtigt, og det synes jeg er glad for, at jeg som kristen ikke bare skal stå og selv finde visdommen i det her, og selv finde vejen i det her, men jeg kan holde fast i min tro, holde fast i, jamen Gud han har hånd om situationen, Gud han har hånd om mit liv. Han kan hjælpe mig med forståelse, han kan hjælpe mig med åbenbaring, om du vil. Han kan hjælpe mig igennem den her situation også. Og derfor så har jeg skrevet det sidste punkt i den her, be still and know. Vær stille og kend, at Gud han er der. Prøv og en opmuntring til dig, til os som kirke. Det må være at benytte den her tid til at lægge øret til Herren. Altså vende vores opmærksomhed, vende vores fokus på Gud. Jeg lyttede på en prædiken her jo i søndags af Jarle Tangested over for Kirken i Kulturcenter, som siger det her med at holde fokus. Og den vil jeg også gerne referere til. Hold fokus. Lad os bruge ørkenen til. Der er ikke alt det her udenoms. Der kommer du virkelig ind til at holde noget fokus. Lidt ligesom et af mine yndlingsprogrammer, som i øvrigt kører nu, som hedder Alene i Vildmarken. Det er det her med, at tingene bliver kogt ind, og man begynder at kunne fokusere på en anden måde, end vi måske har været vant til i vores både digitaliserede, og det synes jeg jo ikke er blevet et problem, det synes jeg ikke er blevet en mindre udfordring i vores digitaliserede verden og vores online verden,
hvor at jeg vil egentlig opmuntre dig til i den her tid at prøve at øve dig på at finde fokus. Brug den her ørken, som vi står i, til at lytte ind på, hvad er det, der er vigtigt? Hvad er det, der er det basale for dig? Reflekter lidt over og prøve at skære lidt væk. Jeg har da selv måtte gå ind og sige, jamen, jeg har fulgt med i nyhederne hele tiden. Hvad er det nye? Hvad er opdateringen? Hvordan skal vi forholde os? Fulgt med i alt det, der bliver lagt ud, og det er jo lidt mærkeligt, at jeg sidder og lægger en video ud, men sidder og følger med i alt, hvad der bliver lagt ud, og ligesom synes, jeg skulle have et behov for at tænde telefonen som det første, og jeg skal være opdateret, for nu kan jeg ikke være ude i verden. Men synes egentlig at være fundet ind til et sted, hvor jeg siger, okay, lad der komme ro på. Lad mig benytte mig af, at jeg står i en særlig situation. Hvor at der også er nogle ting, som jeg ikke skal. Jeg skal ikke til lige så mange møder, jeg skal ikke til lige så mange aktiviteter, børnene skal ikke til judo og teater og hvad de ellers plejer at rende til. Og bruge den ro til ligesom at være stille og lytte ind til, hvad siger du. Så dagens opfordring og den første bid af den her temaserie, det er, hvad er det Gud han siger til dig i dag? Hvad er det han... Fordi han siger noget. Men prøv at lægge øret ind. Prøv at finde ro i din hverdag, også selvom det er en svær tid, også selvom det er en ørken. Så håber jeg, at du er nået til et sted også, hvor nu er det begyndt at vente lidt til det, og så finde noget ro og reflektere og bruge tid på Gud. Så vil jeg lægge en video op igen, jeg tror i morgen, omkring, at der er forskellige slags ørkener. Og jeg vil komme langt mere ind på det her med Jesus, Moses og David. Men du skal få sådan en lille teaser i dag, og Gud velsign dig, og så høres vi ved. Hej.